Halløj ude i stuerne. Vi er nu nået til den del af lydtræningen, hvor vi har en over en del gange har trænet, at vi har noget lyd på, som hunden altså ikke reagerer på. Det vil sige, at vi ikke har skruet mere op, end vi er sikre på, at hunden over en del træningsgange siger, at det her det er faktisk rigtig fint. Dygtig. Jeg vil gerne lave øvelser, jeg vil gerne være med, jeg kommer og synes det er sjovt at være her, vil gerne deltage i træningen, når der bliver sat det her på. Og jeg viser ikke nogen af de her ubehags reaktioner, jeg sidder ikke og løfter poten helt vildt, eller slikker mig om munden, eller gaber, eller blinker med øjnene, eller søger væk, når det her bliver sat på. Tværtimod, så synes jeg faktisk, at det er sjovt at være her, fordi at at så skal der jo ske alt muligt godt, og vi skal spise godbid, og vi skal træne, og vi skal alle mulige ting, og lyden den generer mig overhovedet ikke. Jamen, så er vi nået dertil, hvor at, vi faktisk er klar til at skrue op for fjernsynet. Så nu prøver jeg, hun sidder og holder lidt øje med kaninen derovre også. Så nu prøver jeg lige at skrue lidt op. Og vi kigger på hunden. Hvad siger hunden til det? Der er ikke nogen ubehagsreaktion ved, at jeg har skruet op. Hun siger, det er faktisk helt fint. Det kan vi da sagtens. Det kan vi faktisk sagtens. Det irriterer mig overhovedet ikke. Jamen, så er det jo super godt. Og vi kan jo eventuelt lege lidt og sige, nå, det var fint. Skal vi have den der? Nej, hvad tror du, der er nede i den der? Nej, hvad tror du, der er nede i den? Ja, hvad tror du, der er nede i den? Hvad? Sådan. Ja, nej, sådan der. Så skal vi også sørge for at gøre det sjovt. For hunden, og også lige få lavet lidt, der lige får den sådan lidt op og sige, åh ja, det er jo faktisk rigtig sjovt, det der. Det er kosmos. Er den god, den der? Ej, nu triller den jo helt væk. Så er den jo faktisk her. Ej, den triller helt væk, den der. Det skal også være sjovt, så hvis jeres hund synes, at legetøj er sjovt, så bring legetøjet med ind i træningen. Nu synes hun altså, at den her er meget god, så bringer vi også den med ind i træningen. Det kan også være, hvis hunden den har et eller andet yndlingslegetøj, jamen så kan vi faktisk også bruge det, altså et eller andet, hvor vi sidder og laver noget trækkeleg eller et eller andet, jamen så kan vi også bruge det til træningen. Sidder den fast, Mus? Hva? Sidder bolden fast? Men vi har sikret os, at nu også, selvom vi har skruet lidt op af hunden, den stadig synes, det er sjovt, og den stadig har lyst til at være med. Og det vi jo så ikke gør med det samme, det er, at vi skruer ikke bare mega meget op nu. Nu har vi skruet lidt op, og det vi så skal sikre os, jamen, det er over et vis antal træningsgange, at det nye niveau af lyd er okay. Altså at hunden ikke har en øvereaktion på det nye niveau af lyd. Det er rigtig vigtigt, at I ikke bare tænker, at vi skruede op. Hunden den sagde, den havde ikke nogen af de her dæmpende signaler eller søgt væk. Jamen, så skruer vi bare endnu mere op. Bliv nu på den samme lydstyrke over nogle træningsgange. Ja, hvad tager du den godt, hva? Ja, hvor bliver den dog ikke? Nej, hvor bliver den dog ikke, hvad skal over en del træningsgange, sådan, så I er helt sikre på, at I på ingen måde kommer til at gå over hundens grænser, mens I træner det her. Super, super, super vigtigt. Så det er ligesom det step. Og det er klart, at ja, så når hunden over en del træningsgange også har sagt, jamen den her lydstyrke, den har jeg det også okay med, så kan jeg begynde at sætte lyden endnu mere op igen over nogle træningsgange. Og så indtil I kommer op på noget lyd, der er, altså fjernsynet kan jo komme ret højt op. Men det er vigtigt også, at lad os nu sige, at der var gået nogle... Lad os nu sige, at der faktisk var gået nogle træningsgange. Det er der ikke. Men lad os nu sige, at der faktisk var gået nogle træningsgange. Se. At der faktisk var gået nogle træningsgange, og vi vil sætte lyden mere op. Det, der er meget vigtigt, hver gang I kommer dertil, at I sætter lyden op, det er, at I med det samme kigger... Nu leder hun efter bolden. Se. Ja, det er det. At I med det samme kigger, når I sætter lyden op, kommer der en reaktion. Ja, det er jo godt. Det er det. Kommer der en ubehagsreaktion? Nu sidder hun altså lige og... fordi der er nogle lidt tørre godbidder, dygtige. Men kommer der en ubehagsreaktion på, at I har sat lyden op, hver evig eneste gang, I sætter den lyd op, så kigger I lige på jeres hund og siger, hvordan har hunden det? Har hunden lyst til at være med? Søger hunden væk? Eller har hunden lyst til at være med? Og reagerer hunden på det her? Har hunden en negativ reaktion på det? Så skal vi med det samme afbryde og sætte lydniveauet ned igen.
Og hvis hunden den synes, at det er super fint, jamen så over en del træningsgange, så er det altså det niveau. Nu kan vi sætte den lidt ned igen, den lyd der. Hov, hvis den gider virke. Det er jo, vi kan få den til at virke. Så over en del træningsgange, så er det altså den niveau af lyd, som som I simpelthen holder det på, indtil I er sikre på, at jamen, den lyder okay, og så kører I op. Men gør det nu stille og roligt. I skal nok komme derop af, men det er meget, meget vigtigt, at vi kommer godt i mål. Det er meget, meget vigtigt, at hver gang vi skruer op, så sikrer vi os, at hunden den har det godt, at hunden den er med os, at hunden har lyst til at lave nogle øvelser, eller spise nogle godbidder og lege og alle de her ting, og på ingen måde vise ubehag. Og så skal I nok komme i mål. I skal nok komme derop, hvor I kan skrue rigtig højt op. Og hvor I skal selvfølgelig også tænke på, at hunden den har jo en bedre hørelse end os. Så I skal også lige tænke på, hvor højt det faktisk er for hunden, hver gang I skruer op. Ikke? Men I skal nok komme derop. Men hellere, at I gør det meget, meget trinvis. Og at hver gang bliver en god session. Hver gang bliver en session, hvor hunden den har lyst til at være... hver gang er en session, hvor hunden den har lyst til at være med. Og hvor... hvor hunden den har det godt, og I på ingen måde kommer til at gå for langt. Det er der, vi får det bedste resultat. Så den her trinvise stige op til det mål, vi jo gerne vil have. Så skal I nok komme i mål, og så skal det nok blive rigtig sjovt faktisk også at komme i mål. Ikke også, Lucy? Ja.